Fødselsdag Kasper Gammelmark. Fran. Sådan nu. Sig når du er klar, så kan jeg tælle ned. 3 sekunders nedtælling igen. Sådan nu. Kom så fokus nu, ikke? Fuld fokus. 3, 2, 1, go! Sådan nu. Fortsæt. Fortsæt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kom nu, kom nu! Kom nu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kom nu, Kasper! Det er nu! 10. Kom nu! Det er nu! 11. Kom nu! 12. 13. 14. 15. Hurtigt skift. Kom nu, op på banen. Kom nu! Tiden er fin. 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, Kom nu, Kasper. 13, 14, 15. Kom nu på vejen! Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Kom nu! Kom nu, det skift. 1, kom nu! 2. 3. Kom nu, Kasper. 4, 5, Alt, hvad du har. Alt, hvad du har. 7, kom nu 2 Kom nu, mere! alt, hvad du har. 8, Sidste, og så hurtigt kom skift. nu videre! Skal direkte barn. Kom nu. Rigtig god tid. Kom nu! Kom nu, Kasper. 6, Kom nu. Er du færdig? Ja, sorry, jeg mistede at tælle. Jeg gik lige galt, der skulle tælle til sidst. det er også, jeg tror, man skal aftale længden til dig. Hvad sker der for jer, mænd?